andre lokalsamfund, sportshaller og lignende, som vi jo benytter os af. Så kan vi rigtig godt tænke os at se, at der vil være en nem adgang til ting for de ældre. Det skal være en by for alle aldre. Og det her med, at ældre de har nem adgang til dagligvarer, så det er jo nemt at sige, fordi noget sker rent fysisk, og noget sker på nettet, men vi ved også, at det kan være svært at få den ældre generation til at bruge de nye faciliteter. Så det vi godt kunne se, det var sådan en udvidet ældrehjælp, hvor at man havde folk, det kunne være frivillige, eller det kunne være en stilling, til at hjælpe den del af bjerge, som havde brug for at få koordineret nogle ting, startet nogle ting op for at kunne fungere her i samfundet. Vi kunne også rigtig godt tænke os at se, at der kom flere sports- og fritidsaktiviteter for alle aldre, netop for at få aktiveret de forskellige grupper. Og der er det jo vigtigt med en større, endnu større opbakning, end vi har, fordi vi oplever en rigtig stor opbakning herude. Men vi må også sige, at hvis vi skal videre, så skal det være en kultur i en endnu højere grad. Og det sidste, vi synes kunne være vigtigt, det er, at bjerget, det er et område, hvor der er utrolig meget historie. Og det er en historie, vi ikke får fortalt. Arresten kunne være omdrejningspunktet. Der blev nævnt noget med et velfungerende vandrehjem, cykelruter, borgerhus, åbent museum for den historie, der er, arrangeret guidede ture rundt, både omkring den historie, der er i bjerget, og omkringliggende, og den natur, vi jo har fået herude. Det kunne også være en af de ting, der skulle tiltrække folk. Det var det, vi havde at sige. Det var det.